Félix. In die 5 minuten, als er bent, wat is op je brand her is. Dat is wel jouw mens. Tenstig. Jo, kan man gå naar een pino, det synes jeg fint. Så burde vi så vores brikker her i, og så får vi en flower pot. Oh, yeah. Og så sætter vi den, og så sætter vi den som her. Awesome. Og så sidst men ikke mindst, vores plante, hvad skal vi have? Ox-Eye Daisy, Dandelion, eller Oaks Sapling. Jeg altid måtte tage det her navne. Jeg ved ikke. Der er en slags træ, som jeg altid er glad for. Det er de... Var det her? Jeg tog herfra. Her. Det her. Det, kom der ind. Nu. Nej. Ja, var det? Ja, det var der. Ja, fantastisk. Nå, jeg havde den i forvejen. Nå, okay. Så har jeg så to. Og så hjem på din potte, inden at den dør. Hvor bliver mit hus af? Ja. Jesus, et stort træ jeg har ud for mit hus. Hvad laver den der? Og så hjem og putte din potte. Awesome. Fantastisk. Jeg vil døbe dig, Lucifer. Den mest awesome plante i hele Portland. Awesomeste. Men det mest den awesomeste. Hvis det overfindes. Fino, jamen jeg tror, jeg vil stoppe den her video her. Jeg nu har fået mit hus op at stå. Jeg har fået mig connected til min fantastiske baghave. Og jeg har fået mig min første ven. Kiwi. Kiwi. Yeah, good thing.
Smut, Kiwi. Mærkeligt.